ikke nogen rigtig eller forkert måde at stå på eller bevæge sig på for den sags skyld. Alligevel så vil jeg prøve at gennemgå et par fokuspunkter, som jeg selv personligt har haft gavn af til mine egne problematikker, til at aflaste nogle områder i kroppen, som man kan belaste mere ved at stå på en bestemt måde. Lad os prøve at gennemgå dem nu her. Det første, du kan kigge på, det kan være fra siden af. Der kan du se på din hoftes position i forhold til fødderne. Hvis du har hoften skudt frem over forfoden, så vil du have en lille afklemning i åbning i lænden. Det kan give noget ubehag her. Det er ikke en forkert stilling. Du ser børn gå bagover, og ryggen er designet til, at man kan bøje sig bagover. Problemet er mere den tid, man er i stillingen her. Hvis du står meget sådan her og holder dig selv passivt her, så vil du få en større belastning her i lænderyggen. Og det er mere måske den tid, du bruger, der vil irritere din ryg. Hvis du har et problem med det, så prøv at komme væk fra det. På samme måde, som hvis du sidder foran computeren sådan her, får problemer i nakken på grund af det, så prøv at komme lidt væk fra det. Det er jo meget simpelt. Det er jo ikke fordi, det er jo ikke forkert at være sådan her. Sådan der kan nakken også godt bevæge sig. Det er mere det, at vi bruger så lang tid i den samme stilling, der er et problem. Så hvis du har problemer i lænderyggen her, så prøv at få banket dine hofter tilbage, så dine hofter er lige over dine ankler her. Og det samme, hvis du har smerter i forfoden, så vil du også få et øget tryk, øget belastning ned her igennem forfoden. Ved at trække hoften tilbage, så belaster du mere lige ned gennem benet og den store hageknogle vil kunne tage den her belastning, og egentlig kan man sige, måske hvis man kigger på formen og størrelsen, så er den nok mere designet til at kunne tage den her belastning. Så det er en ting, du kan vende tilbage til i hverdagen, og prøve at se, om det kan afhjælpe dine problemer, fordi de her ting, øvelser og bevægelser og træning, som man udfører for at løse et problem, som man træner. Nu har jeg fodproblem, så prøver jeg at lave nogle fodøvelser. Det er jo fint nok, men du kan jo ikke gå og lave fodøvelser hele dagen. Det er måske mere den tid, hvor du ikke laver øvelser, hvor du er i gang, som også har en rigtig stor betydning for, hvilken stimuli du får din fod. Så hvis du laver nogle fodøvelser for at styrke og gøre din forfod mere mobil og stærk og bevægelig, men du resten af tiden står og belaster den sådan her, så modarbejder du lidt alle de gode ting, du gør med øvelser. Godt. En anden ting, som også er meget typisk, det kan være, at man har roteret lidt ind her fra hoften af, så knæet falder lidt ind, så stresser man strukturen lidt her på indersiden af knæet. Det er så sådan heller ikke et problem. Det er også nogle af de ting, vi gennemgår i programmet, og når jeg underviser generelt, at kroppen skal kunne bevæge sig i alle positioner og stillinger. Men igen, hvis du gør det her hele tiden, så vil du måske kunne mærke lidt ubehag. Og du kan også kunne falde mere ind i foden, og få sådan lidt klatfodstendens ved den her position. Så hvis du kan genkende dig til det, og du har problemer her omkring knæet, så prøv at se, hvad det vil gøre at rotere lårbenet udad fra hoften af. Om det kan aflaste dine knæproblemer. Så prøv at tænke over det i hverdagen, og måske også hvis du falder ind i foden også, så prøv at se, hvad vil det gøre, at du kommer mere ud og fordeler vægten mere ud over hele foden, og ikke bare her på indersiden af foden. Godt. Og en anden ting, det kan være,
hvordan du står her også. Hvis du har en tendens til at stå bredt eller meget smalt, så kan du også prøve at lege lidt med at finde ud af, hvordan det påvirker de problemer, du har i kroppen. En anden ting, det kan også være den her vægtoverførsel. Der er heller ikke noget i vejen, vi vægtoverfører hele tiden, når vi går, når vi løber, og det skal vi kunne. Men hvis du har et problem, du hele tiden står til den samme side og falder lidt ned i hoften og overstrækker måske knæet lidt og bare står og hænger her, så kan det være, at det er en faktor i nogle af de irritationer og problemer, ubehag og smerter, du mærker. Og så kan du prøve at blive bevidst om det, og så prøve at komme lidt væk fra det. Og så tage dig selv i det. Du kommer nok til at tage det. Jeg har taget mig selv rigtig mange gange i det. Jeg har tendens til at stå sådan her, når jeg står og venter, eller står og snakker. Så tager jeg mig selv lige op, kom lige herover på midten, eller kom helt herover til den modsatte side, hvor jeg faktisk kan mærke en lille stramning i min hofte, fordi jeg er ikke rigtig vant til at stå i den her position. Så herover der er det helt åbent og helt frit. Men jeg kan måske mærke, at jeg ser lidt en lille bitte procentdel i min gamle knæskade her i venstre knæ. Så der er nok en sammenhæng med det. Og så kommer jeg lidt væk fra det, og så går der noget tid, så står jeg og venter på at lave mad, og så står jeg sådan her igen. Så bliver jeg bevidst om det. Så på den måde, prøv at bringe det ind i din hverdag. Den sidste ting, som jeg lige snakker om nu, det kan være din fodsposition også, om du har den meget ud til siden eller indad, så prøv at tænke på at få dem lige frem også. Selvfølgelig, det er bare nogle principper og nogle ting, du kan tage med over. Der er jo ikke nogen rigtig måde at stå på. Det er slet ikke det, jeg siger. Men prøv at tænke over det, og så prøv at prøve det af, og se, hvilken effekt det har på din krop. Og det er jo så kun justeringer herfra og ned. Der findes en masse andre justeringer, som man kan lave med sit skulderblad, sin brystkasse og nakke. Også på samme måde, som jeg har gennemgået nu her, hvis du har problemer længere op i kroppen. Men prøv de her ting af nu, og så håber jeg, at de kan hjælpe dig og gøre gavn.